Vi startede her med Horsens Musikskole, altså som har en afdeling her i på folkeskolen. Og der er nogle elever, som er for kort i sin her efter sommerferie begyndt, så det er rigtig spændende at høre, synes jeg. Derefter der skal vi høre nogle grupper fra efterskole, Vestlige Efterskole, som også har været forholdsvis godt i gang, men de har måske lidt mere erfaring fra tiden før den tid. Og så til sidst skal vi høre nogle, var nogle stykker, de er også begyndt her i folkeskolen med at spille, og de har så fortsat, og nu er de så tæt på at være voksne. De er vist voksne. Starting in my heart, reaching a fever pitch, bring me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, now lay your skin bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting. Hvor længe har du gået til undervisning på musikskolen? Det har jeg gjort i 4 år, hvor jeg de 3 første år, der spillede jeg kun klaver. Hvad så senere her? Så her i år, så begyndte jeg så at gå til sammenspil også. Her i aften har du sunget? Ja. Det har du altså ikke startet? Nej, jeg startede med klaver, og så begyndte jeg lige så stille hen ad vejen, da jeg synes, det begyndte at lyde fedt med det der klaver. Så begyndte jeg at sætte noget sang på os. Musik spiller en stor rolle i din tilværelse, ikke? Jo. Skal det blive ved på den måde? Ja, det skulle du rigtig gerne. Hvis det er muligt, så skulle du rigtig gerne blive ved. Ebbe, hvorfor du valgte at gå på Vestbjerg Efterskole? Det var fordi, at de havde nogle gode musikfaciliteter, og så havde de også lidt sport, og det var, synes jeg, det var en god blanding. Hvad spiller du så? Jeg spiller guitar, og sådan synger lidt for sjov. Får du noget ud af at deltage i sådan noget samspil som det her? Ja, det synes jeg helt klart, man gør. Altså, man får mere erfaring hver gang, man er ude at spille, og så er det rigtig hyggeligt at være ude at spille for andre folk. Hvordan har du det med at stå frem, som du gør her? Det har det rigtig godt med. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt, og jeg kan godt lide at stå på scenen. Godt lide at performe. Er du til andre former for musik end, jeg tror, kalder vi det rock, de er spillet i aften? Også til andre former for musik? Ja, det er jeg. Jeg kan rigtig godt lide blues og funk og sådan noget. Den Beethoven og blues. Jo, noget af det siger mig faktisk også en del. Der er en fed stemning i det, helt sikkert. Vil du blive ved med at beskæftige dig med musik? Ja, det vil jeg helt klart. Altså, når man først har prøvet at spille musik, så kan man slet ikke stoppe igen.
Nikolaj Dehaan er en af musikerne i gruppen Silent People. Gruppens fire medlemmer begyndte at spille sammen i skoletiden i Østbirk, og siden har de holdt sammen. De spiller, fordi de har lyst til det, og de spiller det, de har lyst til, uden ambitioner om at komme til at optræde på de store scener.